vi vil lave beviset for at man godt kan faktorere vores andengradspolynomier. Vi har først vores andengradspolynomie, som er f af x, lige med ax i anden, plus bx plus c. Så starter vi bagfra, så vi har vores faktorisering. F af x med a, parentes x minus første rod, så er parentes x minus den anden rod. Så bruger vi vores kvadratsætning, så vi kommer til at have a, parentes x gange x, x i anden, minus x er 2, minus x er 1, plus de to rødder, så er R1, R2. Så har vi så x i begge de her to led, så den kan vi sætte uden for parentesen, så den kommer til at hedde f af x er lige med a, x i anden, minus x, R2 minus R1, plus R1, R2. Her laver vi så et lille pitstop, fordi vi vil gerne vide, hvad det her det giver, og vi vil gerne vide, hvad det her det giver. Og inden vi laver det, så er det rart, at vi ved, at vores rødder kan vi finde ved hjælp af formlen minus b plus minus kolarrødden af d over 2a. D ved vi også er b i anden minus 4ac. Ja. Så er Niels der sig et pitstop. Ja, tak skal du have. Jeg vil lige hurtigt, for at gøre det lidt nemmere for mig selv, skrive plus her, så vi får den regnet ud rigtigt. Og lad os starte her et sted, og skrive R1 plus R2, så vi kan regne vores rødder sammen. Og vi starter med at skrive minus b plus minus baggrunden af d og 2a plus minus minus d 2a. Og fordi vi har to ærerne begge to, så kan vi lave det som fælles. Så vi sætter lige under her. Og så skriver vi bare det hele op på brygstregen. Tælleren. B minus d. Nu har vi en pluskvadrat d og en minus, så de to de går bare ud med hinanden. Så har vi minus b og minus b, det vil sige, at vi har minus 2b tilbage. Over 2a. Og 2 har vi både tæller og nævner, så de to de går også ud med hinanden. Og så ender vi faktisk ud med at have et udtryk, der hedder minus b over a. Så det er vores første. Så skal vi så regne for den her. Og det gør jeg lige ned på gulvet. Så den kommer til at hedde R2. Så har vi minus b plus kvadratet af d gange minus b minus d over 2a. Jeg har det altid med at bruge for meget plads på tavlen, så det bliver spændende. Vi starter med at gange de to a'er sammen, så vi har et udtryk, der hedder 4a i anden hernede. Og så skriver vi ellers minus b gange minus b, det er minus b i anden, minus b gange kvadratet d. Minus kvadratet d, det er plus
Og plus og minus, det er minus kvadrat af d i anden. Nu går der ikke have meget plads tilbage, så nu rykker jeg lige derop på god ordens skyld. Og så har vi en plus b kvadrat ud d og en minus b kvadrat ud d. Så de to, de går ud med hinanden. Og så har vi minus b i anden minus kvadrat ud d i anden. Når en kvadrat ud er opløftet i anden, så går den ud. Og derfor har vi bare minus b i anden minus d over de 4 i anden. Så skriver vi lige minus b i anden minus d. Fordi vi ved heroppe fra at d det er b i anden minus 4ac, så skriver vi det i stedet for. Det gør vi her. Så det bliver minus b i anden minus 4ac over 4a i anden. Det vil sige, at vi har 4a her og 4a her. Så kan vi lade dem der gå ud med hinanden. Vi har minus og minus, så det går også ud med hinanden. Og så har vi c over a tilbage. Og så er vi faktisk færdige med vores pizza, og så er det Alexander til det sidste. Ja. Det vil jeg meget gerne. Jeg skal også bruge de to der. Værsgo. Tak for det. Jeg fortsætter herovre med det, vi har fået at vide fra Niels. Det her var selvfølgelig plus, da det var minus, og der stod parentes. Derfor går det selvfølgelig ud med den. Men den hedder fortsat fx er lige med ax i anden minus x. Der vælger vi så at sætte Niels' resultat af i stedet for. Så den hedder minus b over a plus vores c over a. Så starter vi selvfølgelig med at gange ind i parentesen. Så den hedder, og da vi ganger ind for oven, hedder den så plus x b over a plus c over a stadigvæk. Og igen gang ind i parentesen, så den hedder ax i anden plus, og igen for oven, men der så kommer til at stå a her, kan vi fjerne det både for oven og for neden, så den kan vi nøjes med at kalde xb. Men da jeg er interesseret i at få det her, bytter jeg om på de to, og da det er gange med hinanden, gør det ingen forskel. Den hedder bx i stedet. Plus, og igen gange for oven, så det kommer til at stå ca. I stedet for sletter jeg både for oven og for neden, så den kommer til at hedde c. Det kunne være pænere, så det bliver det. fx er lige med. Og som man kan se, så er det den samme.